Når vi er ude at fiske, så ser vi desværre tit affald. Det kan være noget, vi får i vores redskaber. Det kan være affald, der driver i vandet, og det kan være affald, som ligger på stranden. Og det er vi selvfølgelig lidt bekymrede over. Det kan jo undre i disse tider, hvor der er så stor en miljøbevidsthed, at mange mennesker tror, at havet sletter alle spor. Det gør det jo slet ikke. Tværtimod, så får vi det altid at se. Mit navn er Flemming Kjærulf, og jeg er landssekretær i Dansk Amatørfiskerforening. Dansk Amatørfiskerforening repræsenterer de, der fisker med stående redskaber, det vil sige garn og ruser. Det er tegner og det er krogliner. Vi er i alt 2.300 medlemmer, og vores søsterorganisation Dansk Fritidsfiskerforbund er cirka lige så mange. Så i alt repræsenterer vi cirka 5.000 udøvere af fritidsfiskeri. Vi er den sidste rest af den gamle kystfiskerkultur. Vi bruger de samme metoder og redskaber, som har været brugt gennem århundreder. Vi går ud og laver oplysende virksomhed på skoler sammen med børnehaver og til arrangementer på havne. Vi har blandt andet noget, der hedder Klap en Fisk, hvor vi kommer med nogle bassiner, hvor vi så har fisk og krabber og forskellige af havets dyr i, som børnene så kommer og kan tage op og føle på og se, hvad det er for noget. Det er altid en meget stor attraktion. Det er vigtigt, at alle, der tager ud og fisker, også har muligheden for at opbevare affaldet, til de kommer ind i form af en affaldsspand eller en pose til det. Vi har selv gjort det i vores lille bådlav, at vi har opsat et par ekstra renovationsspande, som vi selv sørger for at få tømt. På sådan et problem som affald i havet, der er den frivillige indsats altafgørende, fordi der er simpelthen ikke ressourcer i samfundet til at tage sig af det her. Vi synes jo, det er vigtigt, at alle, der færdes på havet, bliver opmærksom på, at der ikke er noget, der hedder den blå hylde. Der er ikke noget, der skal kastes ud og ligge på den blå hylde, for så får vi det at se igen.